gifte sig med Freddy. Ej, hvad er det for en barnagtig idé? Hvad er det for en ond, tomhjernet og ligegyldig idé? Men hun kommer til at fortryde det. Det foretagende, det er dødstømt på forhånd. Jeg kan se de to. Mrs. Freddy Einsfortil i 2 værelser. 2 ganske bitte små. Jeg kan se de to. Pengene slår ikke til. Kreditorerne står hver dag og banker på. Og midt i dette himmerige, der må hun igen ty til sit gamle job. Ud igen som blomsterpige, fordi manden ikke gider stå op. Der vil gå 1 år. Hun bliver ældet mere og mere. Og så benet, og så mager som en stork. Og en skønne dag er gemalen stukket af med en dollarpolstret arving fra New York. Stakkels Eliza. Hvor forfærdeligt. Hvor ydmygende. Hvor storartet. Hvor må det blive bittert at skulle stå en nat foran denne dør. I tårlaser, angren og sønderknus, frysende og ensom. Vil jeg være barmhjertig? Eller give hende den behandling, hun fortjener? Vil jeg tage hende tilbage, eller vise hende bort? Jeg er en mild og venlig mand. En mand, som ikke kan, ikke vil dømme for hastighed eller hårdt i livets spil. Jeg er en mild og venlig mand. Men hun skal ikke komme her. Kom kun Eliza og bank på. Du kan tikke, du kan bede, det kan regne, det kan sne. Jeg vil smække døren i og sige gå. Gifte sig med Freddy, tar! Men jeg var vant til, at hun sagde godmorgen og goddag, tilfreds og tvær og glad og sær. Hun trængte ubemærket ind og blev det halve af mit sind. Hvor er det godt, hun kun er kvinde. Let at glemme, gudskelov. Tja, nærmest en slags vane, man kan lægge af. Og dog, jeg havde vendet mig til alt. Til uro og til fred. Til alt, hvor hun var med.